så er det jo ikke bare den stand. Fuck, taber! Hænger kommer til at savne dig. Bare videre. Hvad sker der, mand? Nej! Bedste ven! Så råber jeg lige op, inden vi går i gang. Kevin, er du her? Ja. Ja, godt. Og Bruno? Ja. Brian? Ja. Ja. Og God? Ja. Godt. Frederik? Ja. Bjørn? Ja. Og Bjarne? Ja. Marie? Ja. Ja. Og Thea? Ja. Det var godt. Og Jeppe? Nej, er der nogen, der ved, hvor Jeppe han er henne? Nej, er han syg? Nej, okay. Så han kommer i morgen. Gå ned og kalder den, så han er der. Ja, kan vi godt. Er du klædt barnvarer? Det er en svans. Ja, det tror jeg. Kom, lad os gå. Du er fandme svag, den. Så er vi udstået klar. Fucking taber. Hvad sker der? Hvad sker der? Henne er Jeppe henne? Hvor er Jeppe henne? Jeppe. Hvor er Jeppe? Jeppe! Hvad sker der? Hvad sker der? Han er godt væk. Bjarne, det er fandme din tur til at gå derind, jo. Kom nu, Bjarne. Tør du? Du kan godt få holdet. Kom nu, drenge. Kom nu, Bjarne. Brian! Bjarne! Brian! Du tør ikke lige. Brian! Fuck, væk, væk. Hvor chance? Danny, kom imod! Har du set min søn Frederik? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er da ved at være noget siden. Nå, men det er faktisk ret længe siden, jeg har set ham. Ja, Så det var da egentlig mærkeligt. Jeg synes, vi skal spørge på den. det er en aftale. Ja, det gør vi lige. Goddag, Kjeld. Har du set min søn Frederik? Ja, jeg tror faktisk, jeg har set ham nede i kælderen. Vi kan lige gå ned og se. Ja, det kan jeg. East.